Altså indtil 96, der havde Danmark en af verdens bedste lovgivninger for børn. Jeg har været i retssystemet som jurist, dels offentlig anklager og dels konstitueret dommer, og de sidste 18 år som familieretsadvokat. Og jeg har set en meget bekymrende udvikling fra jeg startede som offentlig anklager og så frem til nu. Jeg synes, at da jeg var offentlig anklager, havde man meget mere fokus på, at man skulle beskytte børnene, og man skulle efterforske sager, hvis der var overgreb mod børn. Og da jeg så blev konstitueret dommer i forældremyndighedssager, der var der meget fokus på, at barnets forhold det skulle afgøres ud fra, hvad gavner barnet bedst. Så i 96 så kom der jo en lovændring, som sagde, at der er ret til samvær. Kun hvis det var påkrævet af hensyn til barnet, så kunne man undgå et samvær. Og det er jo meget belastende for barnet, kan man sige, at det er barnet, der nu skal løfte bevisbyrden for, at det her det er ikke til gavn for barnet. Eller barnets primære omsorgsperson skulle gøre det. Rigtig meget til for ikke at fastsætte et samvær. Og det gjorde jo, at der begyndte at blive udkørende fogedforretninger, hvor man udleverede børn, som holdt fast i gelænderet i fogedretten, eller sparkede og skreg og græd, når de skulle udleveres til et samvær. Det havde man ikke haft før. Altså jeg har været foged jo efter den gamle lovgivning. Og på det tidspunkt, der sagde man i Københavns Byret, hvor jeg arbejdede i fogedretten, at vi laver ikke udkørende fogedforretninger, fordi det er alt for traumatisk for børnene. Man havde hele tiden fokus på, hvad er bedst for barnet her, hvad gavner barnets trivsel. Og det var jo det fokus, der forsvandt i 96, fordi der var ikke mere noget, der hed barnets bedste, eller det var det, man skulle kigge på. I 96, der havde Danmark en af verdens bedste lovgivninger for børn, fordi der blev ikke samvær, hvis ikke det gavnede barnet.